Hallo? Hvad skal jeg tænke og sager? Lad nu være med at parkere dem der! Kæft, det er ulækkere! Folk de smider om sig med tamponer! Jeg er nogen tør for transportmidler! Hvad fanden sker der? Cykel! Stjålen! Bil! Lånt ud for fanden! Ben! Hold kæft, de er i dårlig form! Hold kæft, de går langsom! Åndssvag ben! Prøv lige at spørge, om der skal fundet et arbejde, så kan jeg tjene pisse mange penge og købe en ny cykel! Hvad fanden sker der? Kæft, hun har været gammel! Prøv lige at høre. Jeg er sgu da gammel DJ! Og bartender! Om på Roters! 6 måneder! Sambuca og skinkesandwich! Hold nu kæft, det var fed! Prøv lige at spørge, om det er fedt at være bartender. Folk kommer bare op. Hvad, kan jeg godt få en isbjørn, eller hvad? Hold nu kæft! Du kan få Morgan og Cola, eller Morgan og Cola med is. Kæft, jeg laver en god Morgan og Cola. Men det går godt, at jeg lige skal have fat i en makker, så vi lige kan få lavet fed set. DJ-set? Der er en makker, der hedder Kasper. Der er ham, der har Rope of Dope. Det betyder ræb og medicin. Han er bare sådan en makker, der gider hjælp. Hjælp med at lave fed DJ-set. Kæft, det skal vi have lavet. Det går godt, at jeg lige skal starte på at træne. Min arm er fed nok, ikke? Fed nok tusser, ikke? Der skal bare noget mere kød på. Jeg starter på mandag. Kæft, så får den gas. Triceps, biceps og patter. Det er det eneste, min makker træner. Hold nu kæft, der skal bøjes jern. Hurtigt væk, for fanden, de har ingen humor.